Velkommen til 2021. Vi har sådan glædet os til det her forår. Det bliver et spændende og meget travlt forår. Så vi er klar på pladserne. Vi er alle sammen friske og raske, så vi er klar til et dejligt travlt forår. Vi har valgt at sætte produktionen op i år med ca. 25%. Og vi har startet tidligt i år, så man kan se, så er marken allerede ved at være fyldt i det område her med nye dejlige buske, der vil være klar allerede fra midten af maj af. Og i baggrunden her kan man se, at der er ved at blive bygget en skyggehal, så vi udvider arealet med ca. 5.000 kvadratmeter, så vi har plads til nogle flere bregner og nogle flere hoste og andre af de skyggeelskende planter. På vores ugelister og webshop, der har Waters Garden produkterne haft sin egen varegruppe. Vi har haft mange forespørgsler på, om vi ikke kunne lægge dem ind i de varegrupper, hvor de egentlig sådan, hvor de hørte til, kan man sige, sådan så Budleia kom op blandt buskene og solitærprodukterne kom ned blandt solitærstavler. Det har vi valgt at lytte på og gøre, så i dag der bliver alle vores Waters Garden lagt ind i de respektive varegrupper, så det bliver nok nemmere at navigere rundt på vores webshop. Har vi valgt at skifte vores stavletiketter ud. Vi går væk fra farvekoder og går over til en prismærkning af vores stavletiketter. Vi har købt en ny printer, som kan printe sådan nogle flotte etiketter her, hvor vi kan printe jeres logo på og husstandspris heroppe. Vi har tidligere i år sendt en Excel-fil til jer, hvor I kan lægge jeres priser ind, og det vil vi meget, meget gerne have retur herinde længe, sådan så at når vi kører sæsonen, så er vi fri for at tænke på husstandspriser, så vil hele processen både for jer og for os gå meget hurtigere. Thank you.